Hjemmet er din base og spiller en stor rolle for din identitet. I 6 udsendelser med titlen Rundt om din bolig sætter vi fokus på lejeboliger, at bo privat og alligevel være en del af et fællesskab. Det er meget vigtigt for en kommunes bosætning, at vi har et meget stort udbud af forskellige lejligheder, herunder også lejligheder til udlejning. Men det med størrelse og pris og kvalitet og beliggenhed betyder rigtig meget. Det er vanskeligt at sige niveauet i forhold til, hvad er efterspørgsel og behov. Det er jo ventelisterne hos boligselskaberne, der afgør det. Det vi tager stilling til som kommune, det er, når projekterne foreligger, om vi stiller grundkapital og efterfølgende også kommunegarantier til rådighed. Og det er afsættet. Men det der er det væsentlige, det er, at når vi skal have folk til at flytte til Aabenraa Kommune, at vi så er i stand til at tilbyde nogle attraktive boliger. Og her indgår selvfølgelig pris og kvalitet og beliggenhed. Og der er ingen tvivl om, at boligforeningerne er hele tiden på udkig efter at finde nogle placeringer, som er attraktive. Og dermed jo også kunne garantere dem selv en overlevelse ved, at de skal være udlejet. Jamen, vi er jo spredt. Kolstrup Boligforening, vi har omkring 1300 boliger, og det har Aabenraa Andelsboligforening nogenlunde det samme. Og det er spredt ud over et stort geografisk område. Ikke? Vi har her på Høje Kolstrup, jamen der har vi jo Lergården, vores afdeling lige over på den anden side, som vi skal overse. Og så har vi Fruelykke Ulekær, og vi har Hørgården her. Men vi har også boliger i bymidten, ved du, på Mester Fingsgade, Jernbanegade. Vi har på Lensnakkervej, og vi har Lergård, Præsteskoven og Petersborg. Plus at vi har afdelinger i Løjt. Vi har ude på Krumaj, der har vi jo 2 flotte afdelinger ude. Og vores sidste byggeri, det er ude på Barsøvænget ude i Løjt, som er et af vores sidste nye projekter, som folk flyttede ind i her i april måned sidste år. Så vi har boliger over hele byen. Ældreboliger, det er jo det, vi har forsøgt ude i Løjt. Og det fik vi jo egentlig kommunens tilladelse til at lave ældreboliger. Det vil sige 55 plus kunne få lov til at bo der. Men det var således, at borgmesteren, den tidligere borgmester Tove Larsen, mente også, at det skulle være mulighed for almindelige familieboliger. Så det er sådan en mix ude i Løjt. Men det var i første omgang tænkt til ældreboliger, således at dem, der havde lyst til at bo lidt anderledes på deres ældre, der ikke kunne sælge deres hus, og så komme hen og bo et attraktivt sted, som det er på Barsøvænget. Vi har også, hvis vi snakker om til unge mennesker, jamen, så har vi Skolevænget, hvor vi har ungdomsboliger, masser af ungdomsboliger, tæt på det, der sker nede i byen, tæt på uddannelsesinstitutionerne. Og nu med det nye campus, der skal laves, jamen, så er det jo en helt ideel beliggenhed, at vi har ungdomsboliger dernede. Det er således, at dem, der bor her i afdelingen, i de gamle, og de ønsker at flytte herhen, jamen, så har de første prioritet. Det vil sige, at dem, der bor i afdelingen i forvejen, de er første prioritet, hvis de vil bo i en lidt større lejlighed, eller mindre lejlighed, eller en anden beliggenhed. Når det så ligesom, hvis det er så dem, der har fået tilbuddet, jamen så er det også udefra kommende. Det vil sige, at man skal være medlem af Kolstrup Boligforening. Man skal være på en venteliste og en oprykningsliste. Og så går man ned til boligkontoret og siger, jeg ønsker at flytte ind på Hørgården i den type lejlighed. Og så bliver man skrevet op til den. Man bliver opnoteret, som det så smukt hedder. Og så på et eller andet tidspunkt, når sådan en lejlighed den er ledig, jamen så får man et brev, at nu er du på listen som nummer 1, 2 eller 3, om du stadigvæk interesseret. Og det er relativt hurtigt at komme ind i sådan en bolig, for selvfølgelig har vi stadigvæk nogle flytninger, men dog ikke så mange som tidligere. Fordi folk, de vil gerne blive boende her hos os. Boligforeninger, de værdsætter også det, der hedder kultur, altså skulpturer og så videre, og det har I investeret noget i. Har I ikke det sådan? Jo, det har vi, og man må jo bruge en del af rammebeløbet på det, men vi er også så heldige, at når vi har skulle tage belåning hjem og sådan noget, at kreditforeninger, de er villige
med at komme med lidt tilskud til den slags ting også. Og jeg mener, at det er med til at højne et boligområde, og hvis man har noget pænt eller interessant at se på, så giver det også en form for ejerskab til miljøet, og man kan altid diskutere de enkelte skulpturelle ting, og alle har jo en mening omkring kultur og skulptur i det hele taget. Her har vi så den kendte kunstner Mogens Holt Jørgensen, som har lavet sin datter en gang for rigtig mange år siden. På daværende tidspunkt var hun 10 år. Nu er hun en voksen pige. Og vi var så heldige at få lov til at købe den, da vi fik etableret området her. Det er vores afdeling 25. I vores forskellige afdelinger, der har man så forskellige ting, som man kan henvise til. Og hvis folk får gæster eller noget, så har de jo noget at vise frem også, så vi alle sammen kan være stolte af. Det er sådan, at for at kunne få en bolig i en andelsboligforening, der skal man være opnoteret på en venteliste. Og optagelse på venteliste, det sker ved, at man henvender sig enten på kontoret nede på Humlehaven 4, eller man går ind på Salus hjemmeside og tilmelder sig ventelisten. Og tilmelding til ventelisten, det koster 250 kroner, og så er man medlem, eller man er på ventelisten i et år. Og så er man berettiget til at søge de boliger, som boligforeningen de har. Og de ledige boliger, dem kan man se på hjemmesiden på Salus Boligadministration, og der kan man simpelthen gå ind og ønske den bolig, man nu må have. Og lige så snart der så bliver en ledig, så bliver der så trukket en tildelingsliste, og hvis man så er den, der har den højeste anciennitet, det vil sige, det er den dato, man er optaget på ventelisten, som afgør, om man kan få boligen. Dem, der har stået længst på venteliste, er dem, der også får tildelt bolig.